Hej, velkommen til Kravits. I dag der skal vi spille videre på vores Runaway Teen Challenge med Sara Kleist. Og du har måske allerede opdaget, at jeg har bevæget mig ind i byggemode denne her gang. Det er fordi, jeg har taget mig den frihed og spillet lidt på Sara, mens I ikke var med. Og så har jeg fået tjent os en lille sum af penge. Og dem tænker jeg, at vi skal bruge på at prøve at gøre Saras hus lidt mere interessant. Så det er egentlig det, jeg vil give mig til. Og jeg ved ikke med jer, men det går lige så langsomt, når jeg bygger, som det gør, når jeg laver mennesker. Jeg ved ikke, om nogen af jer har set, når jeg har lavet simmer, hvor rigtig langsomt det går. Det er helt vildt. Så jeg tænker, at i og med, det går lige så langsomt, når jeg laver simmer, så er det nok en god idé, at jeg beslutter mig for ikke at optage det hele. Så det, jeg egentlig har tænkt mig at gøre i dag, det er, at jeg har tænkt mig at gå i gang med at udvide hendes hus stille og roligt. Og så vil jeg egentlig bare se, om ikke jeg kan finde ud af at sætte jer på en anden form for fast forward. Sådan at I ikke behøver nødvendigvis at se det hele, men kan nøjes med at se noget af det. Så det er egentlig det, jeg har tænkt mig, jeg vil gøre lige nu her. Og så håber jeg, at jeg kan lægge noget voiceover af en eller anden art ind over bagefter. Og at det kan blive godt nok. Så jeg håber, I har lyst til at kigge med, og jeg forsvinder lige lidt. Der måske kommer jeg ind en gang imellem og siger noget, det ved jeg ikke. Men det får vi lige så stille at se til, hvordan og hvorledes det kommer til at begive sig, tænker jeg. Så vi ses igen om lidt. Saras hus har på nuværende tidspunkt fået et lille badeværelse, og jeg er nu ved at sætte et soveværelse ind til hende. Det er vigtigt for mig, at de ting, jeg bruger her i bilden, det bliver sådan ret primitive ting, fordi hun er jo stukket af hjemmefra, og hun kan ikke bare sådan gå ind i de største modebutikker og sådan noget og skaffe sig ting. Så jeg tager billige ting, men jeg tager også ting, som ser ud til, at de sådan er måske hjemmefabrikeret eller sådan nogle ting. Hendes seng er for eksempel en luftmadras. Hendes telt, det bliver solgt senere hen, vil I se. Så der ligger hun stadigvæk primitivt og sover og får ikke sådan den bedste hvile i forhold til, hvad man ville få i en luksusseng. Ellers så sætter jeg et lille køkken ind. Jeg laver et lille sofaområde og får selvfølgelig tapetseret og malet og lagt gulv og sat vinduer i og får ordnet haven en lille bitte smule. Det lyder helt vildt simpelt, og her på bilden, der kommer det til at tage 8, maks 10 minutter og vise det. Jeg tror faktisk kun, det er omkring 8 minutter. I virkeligheden, der brugte jeg 45 minutter på at bygge det her hus, så det er ret meget klippet i den version her, som I ser. Det vil I også kunne se. Jeg har ikke sådan lige leget med det der med at lave fadeovers og sådan noget endnu. Men som I kan høre, så får jeg prøvet nogle forskellige teknikker i dag med noget musik og noget voiceover. Og det er rigtig sjovt at prøve at se, hvordan det fungerer. Og så kan man sige, at efterhånden som jeg får øvet mig på det, så skulle min video jo også gerne blive bedre på sigt. Men jeg håber, at I nyder den her lille build, og jeg håber, at I tænker, at det er et fint lille hus, som Sara hun får. Det var ikke så længe, så bryder jeg ind igen og fortæller lidt om, at vores penge er brugt og får stoppet housebuilden. Men jeg håber, du vil blive hængende lidt længere, for til sidst i videoen, der skal vi spille lidt med Sara i det nye hus. Det er piratdag, og jeg kan godt røbe allerede nu, at Sara hun får gæster. Og spørgsmålet er jo, om der skal ske mere mellem Mathias og Sara, eller hvor vi er henne i forhold til det forhold. Der kom lige en kæmpe stor bus forbi herude foran vinduet. Det er sådan ud til vej, så selvom vi bor på landet, så kan der altså godt komme nogle biler derude. Og så er det som regel tunge køretøjer som busser og andet. Jeg håber, du vil kigge med lidt endnu, og til sidst så spiller vi altså lidt på Sara.
I'll send him a heart covered as a gift, and hope that you'll take it into her sight. Så er vores pengebeholdning lige stille løbet tør, og det betyder også, at jeg har bygget færdig på Sara Klaas' hus, sådan som det kommer til at se ud lige nu. Jeg har besluttet, at der skal være en etage ovenpå, som vi på sigt kan bygge op på, men indtil videre så er der altså ikke rigtig blevet noget deroppe endnu. Men til gengæld så har vi fået et lille køkken, vi har fået en lille stue, eller i hvert fald et sted, vi kan sidde i en sofa og læse lidt bøger og sådan noget. Jeg kan se, jeg har lige glemt at få vores guitar ind, den skal vi selvfølgelig også have. Som en del af vores inventar her i vores stue. Jeg skal lige se, om jeg kan komme til at sætte den her over. Det vil være rigtig fint. Sådan der. Så har vi fået et lille soveværelse og et ret stort badeværelse. Jeg har prioriteret, at det sådan skulle være gamle ting, hun fik, sådan at hun ikke sådan ser for sådan nogle helt vildt fine ting allerede nu, fordi så mange penge har hun jo overhovedet ikke. Og så har jeg købt et stafeli til hende, for nu har vi snakket om nogle gange, at hun skulle til at male på forskellige vis. Jeg er vildt spændt på, om jeg har kunne få det her til at virke med at få, hvad hedder det, at få talt hen over denne her build her. Der er ikke noget telt, der er ikke nogen som helst primitive ting lige nu. Der er sådan set bare et lille hus, som Sara kan prøve at gå ind i. Så står der at lave ædelse. Det hører til denne her,
denne her dag, vi har i dag, vi har åbenbart sådan en speciel dag, hvor man, hvor man skal lave sådan nogle tal som en piratdags ting. Og jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad det går ud på, men det ser ud som om, at hun skal tale piratsprog med nogen. Normaltvis så må vi jo ikke bruge vores telefon, men jeg tænker lige, at i det her tilfælde, så må vi gøre en undtagelse, fordi vi skal fejre den her piratdag. Og så tænker jeg, at vi kunne godt invitere nogen til at hænge ud her. Det er simpelthen så svært med Mathias. Jeg kan ikke bestemme mig til, hvad der vi skal med hende. Men nu tænker jeg, at nu inviterer vi de her tre teenager, vi kender. Og så håber vi, at de har lyst til at komme over til et måltid over hos os. Hun trænger også vældig meget til noget socialt, kan jeg se. Og hvis hun kan nå det, så kan hun lige lave noget mad, inden de kommer. Og ellers så kan vi sætte hende til at male på et maleri. Jeg ved ikke, om jeg fik sagt det før, men jeg har simpelthen prioriteret, at hun skal have sådan nogle rigtig primitive ting stadigvæk. Så hun sover på sådan en feltseng og sådan noget. Vi skal nok fortjene nogle penge, så hun på sigt kan få noget mere. Men lige nu så er det altså de der primitive ting, hun har. Og vi skal også huske at få passet vores have og sådan holde øje med de ting. Nu er hun der ikke. Hun er jo ikke sådan vildt god til at lave mad endnu, fordi hun har jo ikke, hun har jo ikke øvet sådan, så sådan helt vildt meget i det. Hvad kan vi så her? Så kan vi sige, tal om madlavning, snak om de hede temperaturforhold. Ja, det gider vi godt. Fordi vi skal selvfølgelig have hende indenfor her, og vi håber selvfølgelig, at der er endnu flere, der har lyst til at komme forbi. Og så vil det bare være rigtig, rigtig dejligt, hvis vi kunne komme til at komplimentere det fornemme sæt. Ja, men lad os bare gøre det. Vi vil jo gerne tale alt det piratsprog, vi overhovedet kan komme til, tænker jeg. Og jeg ved ikke, hvorfor de andre de ikke kommer. Det kan være, at de ikke har tid. Men hun havde i hvert fald tid, så det er dejligt. Så kan det jo være, at hun ender med at blive en rigtig god veninde til os. Af den simple grund, at hun havde tid til at komme forbi. Sådan kan det jo være nogle gange. Og så tænker jeg, så kan vi også lige kalde til måltid. Pakke madpakke, kalde til måltid. Fordi vi vil også gerne have, at hun spiser lidt. Og så kan vi få snakket og hygget lidt sammen. Så håber vi, at den her piratdag, at den kommer til at blive god. Vi ved det ikke endnu, men vi må håbe det. Hun vil i hvert fald gerne tale som en pirat. Hov, går hun ud nu? Forsvinder hun simpelthen? Nej. Hun skal da ikke gå. Vi har lige ringet til hende. Nå, okay, hun går ud og siger goddag til hende der. Så kan vi lige sige, jamen, de kommer vel et eller andet sted nu, når hun kalder til måltid. Det tror jeg, at de gør. Ja, så kommer de begge to ind. Det er dejligt. Okay, vi har ikke lige så mange steder, man kan sidde. Det er ikke sikkert, vores gæster, de synes, det er helt fedt. Men det er altså sådan, det er lige nu, fordi vi har ikke ret mange penge. Og vi har faktisk 500, det er alligevel en del. Vi kunne godt købe et lille bord, der måske kunne stå her, men så bliver det altså også crowded. Og hun har jo en seng herovre, og sådan en teenagehjem, de har ikke sådan helt vildt mange møbler, tænker jeg. Så det er okay. Og vi bliver ved med at gøre nogle af alle de her piratting, fordi det vil vi gerne spørge om vindretningen. Ja. Det er jo alt sammen sådan nogle lidt piratagtige ting, og det vil vi gerne. Flere vind. Har vi ikke noget mere piratagtigt noget? Angiv værreprøv. Nej, det gider vi ikke. Giv en gave. Det kunne vi godt gøre. Simulon og venlig gave. Hvad kunne det være, vi kunne give hende så? Så kan vi give en frøer. Vi kan give en salvie. Okay, det er sådan. Ja, kom her ind til mig, og så kan du få en grøntsag. Ja, hvis hun ikke selv har dem, så er det vel okay. Og så tænker jeg, så kunne hun vel også godt spille lidt for dem. Hun har vist nok fået en rimelig færdighed, så hun kan godt synge en sang. Det tror jeg gerne, hun vil for sine venner. Det er jeg faktisk rimelig sikker på, hun gerne vil. Og så ved jeg ikke, hvad de ellers skal lave. Det ser sådan lidt sjovt ud med den her piratdag, synes jeg. Men hun har i hvert fald talt lidt som en pirat. Det tænker jeg, hun har. Men om det er nok, det ved jeg ikke. Det er jeg simpelthen ikke klar over. Hun er flov. Hvad er hun flov over? Kajtet møde. Ja, okay. Men de kender jo heller ikke hinanden sådan helt vildt godt.
Sådan er det bare. Det er der ikke noget, gør vi. Vi kan lige prøve at se, hvordan det går med deres, venskab, om det bliver bedre. Ja, det er altså virkelig ikke ret meget, hun kender dem. De har danset lidt sammen og sådan noget, det er det hele. Men jeg ved ikke, om det er nok til, at hun kan få en god piratdag. Nu synger hun i hvert fald en sang, og så må vi høre om, se om de kommer hen og lytter. Det kunne være godt, hvis de kunne det. De er jo gode venner, ved jeg, fra tidligere af, fordi vi mødte dem jo, så selvironisk vittighed, det er nok meget godt. Det tror jeg. Jeg ved ikke, hvor godt det lød, da hun sang, altså. Vi kan tale lidt med dem og få vores sociale lidt opad. Det går ikke sådan helt vildt godt. Jeg vil altså virkelig ønske, at Mathias han var kommet, fordi ham havde vi da sådan lidt... Ham havde vi da sådan lidt med at gøre. Jeg tænker, at nu er vi altså ved at være der, hvor vi har brug for at gøre lidt nogle andre ting her. Og vi skal jo også ud og have tjent nogle flere penge og sådan noget, så... Så må det ikke bare det ved at være tid til, at vi går sådan en lille tur. Vi kan sådan bare være den der type mennesker, der forlader deres gæster. Det vil være sådan lidt. Men det er vel sådan noget, man gør på en piratdag. Så er det vel sådan noget, så man er ligeglad med det, tror jeg. Lad os prøve at se, om vi kan finde nogle steder, hvor der er noget, vi kan finde, og vi kan samle op, og vi kan få lidt ud af. Det vil være rigtig, rigtig dejligt, hvis der var det. Fordi vi har brug for at få nogle ting, som vi kan sælge rigtig, rigtig meget. Hvis vi skal tjene penge igen. Og det skal vi, fordi det er jo meningen, at vi skal... lave et endnu bedre hus. Det med vilje, at jeg ikke har købt sådan elektronikting og sådan noget. Fordi det må man ikke i den her Runaway Teen Challenge, før hun er blevet ung voksen. Eller, jeg tror faktisk også godt, man må det, hvis hun har fået et hus, som lever op til de der standarder, der skal være for et hus. Det synes jeg ikke helt, hun har endnu. Altså, det er rigtigt, hun er ved at have nogle rum og sådan noget, men de er jo ikke... Altså, for det første, så er de ikke rigtig separate, synes jeg ikke, de rum, hun har. Og udover, at de ikke rigtig er separate, så tænker jeg også, at der er jo ikke sådan rigtig kommet pynt i dem. Altså, vi har ikke fået nogen... billeder og sådan forskellige andre pynteting. Det har vi ikke gjort noget endnu. Så jeg synes, at man kan ikke sådan rigtig sige, at hendes hus er færdigt. Det synes jeg ikke. Det ville være synd at sige. Men det er her, og vi har fået bygget rigtig, rigtig meget videre på det i dag. Så det er skønt. Jeg synes, der plejer at være et eller andet med sådan en bro, vi kan gå over ind i det her hus. Den synes jeg ikke umiddelbart lige, jeg kan finde. Men jeg kan finde fiskestedet. Det er også lige meget. Og vi skal også have sat de der rester ind, inden de bliver for gamle, for ellers så bliver vi da også trætte af det. Så det kan vi lige sådan gå hjem og gøre og sige. Stil væk. Og så kan vi lige rydde op. Og så kan vi give os til at male et lille klassisk maleri. Det tror jeg, det vil være meget godt. Jeg håber, at I kunne lide det her med, at vi fik ordnet et lille bitte hus til Sara, og jeg håber, at vi kan få gjort det endnu bedre. Lige nu der skriger det der køleskab virkelig. Jeg synes, det er virkelig, virkelig grimt. Men jeg håber, at vi kan få sparet penge sammen til at få købt lidt mere. Jeg elsker den her måde, jeg har lavet den her sådan rigtig primitive netbord. Og så synes jeg egentlig også, det er meget rart at vide, at vi har mulighed for at bygge til op ovenpå. Fordi det betyder jo, at vi på sigt måske kan sige, at vi har køkkenet hernede, og måske et lille kontor herinde, og så et badeværelse, og så kan vi lave soveværelse og stue og sådan noget ovenpå. Det tror jeg, det kunne være rigtig godt. Det er sådan en fin køkkenområde herovre, hvis det er, at man får det til at lykkes. Vi har allerede lidt penge igen, og er på vej til at kunne tjene lidt. Jeg tror, at jeg lige laver et enkelt afsnit eller to mere, inden jeg giver mig til at spille igen og sådan få flere penge. Det tænker jeg, at det vil være interessant. Og jeg synes også, at det vil være godt, hvis vi kunne få lov til at møde Mathias. Og vi skal også finde ud af, om vi skal være kærester med Mathias, eller vi ikke skal være kærester med Mathias. Og,
Og det må du selvfølgelig gerne sige, hvad du tænker om. Tak fordi du kiggede med her på Kravitz. Du ved jo, hvor subscribe-button den er henne, og du er selvfølgelig også velkommen til at efterlade en kommentar. Hej hej.